skjorte? Ja. Jeg har ikke nogen hat med. I love the chase and the hunt. I set the pace and I run. And I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up. It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find. Det er klart, den udvikling og tilpasning, som jeg har gennemgået i de sidste... Hvor er det flot her. Jeg har faktisk ikke så gode støvler på, som du har. Kan jeg finde smudsten? Jeg kan altid tykke ind og se, om der er noget. Det er svært at sige, hvor meget er nu. Kom, Bella. Christian. Hvad skal vi gå? Problemet er, at han, når han løber opad, så går det fuldt snart. Og så når vi andre løber nedad, så løber man lidt af. Så løber han ind hurtigt. Ej, det gør jeg fandme. Så der er ikke nogen pause. Og så er det også sådan tre stigninger eller den der. Så det er meget en form af selvdisciplin til noget. Så jeg er som regel overholdt. Nu har man det jo godt, altså nu tænker man ligesom løbet det hele ud af systemet, ikke? Men man kan faktisk mere, end man tror, også på de her ture. Yes. Nå, next. Ja, det er 12.